Men når du også nogle gange er ekstra tv, eller tv i et andet rum, så skal du have stå for web-tv, så du kan tage dine kanaler med rundt på alle skærme. Du kan se tv i arbejdsværelset på den bærbare. Du kan også se tv på din tablet i køkkenet. Ja, du kan sågar se tv på din smartphone, uanset hvor du befinder dig i huset. Og med Stofa Web TV kan du selvfølgelig også se forskellige programmer i samme rum på samme tid. Nemlig, bestil 20 megabit Stofa bredbånd til kun 189 om måneden, inklusiv Web TV. Og se sommerens TV på alle dine skærme. Se mere på Stofa.dk eller ring, så hjælper vi.